Så er jeg altså kommet hen på den adresse, som jeg har fået af Huxi, hvor jeg skal lære at spille på trommer. Jeg er ret spændt. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal forvente. Men lad os lige gå ind og se. Kom ind. Hej. Hej. Jeg hedder Julie. Er det dig, Huxi, jeg taler med om, at jeg skal lære at spille på trommer? Ja, det tror jeg da, det er. Hej. Goddag. Reno. Jeg er spændt. Ja. Og det her vil jeg lære dig at spille i dag. Skal jeg forsøge mig? Det synes jeg. Så spiller du bare en fast rytme på hi-hatten. 1, 2, 3, 4. Så skal du koble storfingeren fra. Den skal kun komme på hver fjerde slag. 1, 2, 3, 4. Okay, det er svært. 2. Hey, for fanden. Så er det en ny rytme, du er i gang. Jeg er ikke særlig god til det her på nogen måde, kan man sige. Altså, må lige høre, hvordan kan det være, Huxi kendte dig? Hvem er du, vil jeg sige? I januar i år tog jeg til USA for at spille med band, som et amerikansk band, som skulle bruge mig på en europatur. Og de tog mig med ned på en amerikansk messe i LA, hvor der var en konkurrence for nogle verdens... Altså, hvem der spillede hurtigst, kan man sige. Og der stillede jeg så op i konkurrencen om, at, hvem der var hurtigst med fødderne, og den vandt jeg jo så. Du vandt! Så det vil sige, at jeg faktisk vandt titlen som verdens hurtigste fødder. Hvad vil det sige at spille hurtigt? Hvor hurtigt spiller du? I konkurrencen, den vandt jeg jo med 802 slag på et minut. 802 slag? På et minut. Okay. Og det er enkelt slag, så det vil sige, at man må ikke lave dobbelt slag med fødderne. Det skal være et slag med den ene fod, og så et slag med den anden fod. Efterfulgt af hinanden. Det er hurtigt. Ja. Altså, jeg sidder og tænker om noget, fordi når du siger, at du har vundet med 802 slag i minuttet, ikke? Ja. Det lyder jo fuldstændig absurd mig. Altså, jeg sidder sådan og prøver at trampe i gulvet og tænker, at det her, det er jo sindssygt. Gider du ikke prøve at vise mig det? Jo, det vil jeg da. Altså verdensklasse. Tror du? Jeg tror, jeg gør det. Jeg tror på det. Jamen, jeg synes, du skal fyre den af, så. Det er ordentligt.